Vil du lige hurtigt forklare, hvad er det, I har talt om herinde, og hvorfor er det så vigtigt? Vi taler om algoritmer og kunstig intelligens, og i hvilken udstrækning vi skal gøre brug af sådan nogle teknologier i samfundet. Ikke? Hvad er der af gode grunde til at introducere dem, men hvad er det også for nogle etiske problemer, de i virkeligheden rejser? Ja. Der er jo nogen, der taler om, at med alle de maskiner og med den teknologi, der kommer nu, så vil 80-90% af arbejdspladserne faktisk være væk inden for de næste 20 års tid. Ja. Er det det, vi står for? Altså, der er undersøgelser, der peger på, at det kan være den fremtid, vi kigger ind i. Der er også undersøgelser, der peger på, at det ikke går så galt. Okay. Men det er da klart, det er da et væsentligt etisk hensyn. Men der er også andre. Altså, i virkeligheden, som måske er mere spændende, ikke? Altså, introducerer man kunstig intelligens diagnosesystemer i sundhedsvæsenet, jamen, så kan vi potentielt forbedre både diagnostik og behandling, og det kan være enorme gevinster, ikke? Men omvendt, så kan vi heller ikke altid være sikre på, at de opdager alting, og de i virkeligheden gør det bedre end lægerne. De baserer sig på store mængder personfølsomme data, og så kan de også have sådan nogle biases, som man kalder det, ikke? Altså, at de i virkeligheden forskelsbehandler, og nogle gange er de forkerte grunde, og det kan gøre det problematisk. Fordi det er ren og skær statistik, de baserer det på. Og... Det er ren og skær statistik, de baserer det på. Ja, de mangler stadig lidt empati og medfølelse måske. Ja, det gør de. Og... Jamen, jeg tænker, I nævner også lidt med fake news, og hvordan algoritmerne kan være med til at håndtere det, men... Hvordan vil I mene, eller hvordan vil du mene, at man skal med den her teknologi håndtere det, vi kalder fake news over den næste tid? Jeg er helt sikker på, at man vil se i fremtiden, at man bruger kunstig intelligens til systematisk at plante information, plante fake news. Og jeg tror også, at man vil se, at man forsøger på det modsatte at bruge kunstig intelligens til at detektere, identificere, når der bliver plantet fake news, når folk bliver misinformeret osv. Så jeg tror helt sikkert, at det er en battleground for kunstig intelligens i fremtiden. Meget spændende. Nu er problemet vel det, at hvad der er fake news og hvad der ikke er, i meget høj grad er et politisk spørgsmål. Så de her kunstige intelligenssystemer, som du altså forudser, kommer til at bestemme, hvad der er fake news og detektere fake news og hvad der ikke er osv., de vil under benyttelse af en lang række personfølsomme data, vil det i virkeligheden ikke være et fantastisk instrument til undertrykkelse af politisk opposition? Ja, det vil det så absolut. Jeg er ikke helt enig i det synspunkt, at det hvorvidt noget af fake news alene er et politisk spørgsmål. Ikke? Altså, løgn er løgn. Vi er på et eller andet spektrum, hvor altså, i den ene ende så har vi løgn, og i den anden ende har vi sandheden. Og derindimellem, ikke? Altså, så vil man se jo, at man kan bruge sådan kunstig intelligenssystemer her til at skræddersy information, plukke information, fordreje information på tidspunkter, hvor man ved, det har særlige effekter. Og derfor er der ikke nogen tvivl om, at man kunne bruge sådan nogle teknologier her til at kontrollere og manipulere borgerne. Og dermed i sidste ende jo, kan det have en undertrykkende effekt. Og derfor er det jo så også så vigtigt, at man hele tiden arbejder med, hvordan kan vi regulere anvendelsen af dem. Nu henhold til, hvad hedder det, den mest kendte og mest indflydelsesrige videnskabsfilosof i forrige århundrede, Karl Popper, så findes der jo ikke nogen objektiv sandhed. Som et regulativt ideal, jo. under forudsætning af, at man accepterer de samme parametre og de samme forudsætninger. Men det er jo ofte det, der ikke er tilfældet, når vi diskuterer om, invasionen af Krim, var en invasion eller en annektion eller ikke var. Nej, præcis. Altså, i praksis er det jo... Altså, jeg tror, i praksis, så kan vi lynhurtigt blive enige om, at der er en hel masse ting, som er fakta, som er kendsgerninger. Hvorvidt du og jeg nu befinder os på folkemødet, det er der en rimelig klar kendsgerning om, og den kan vi lynhurtigt blive enige med alle om, hvorvidt det er tilfældet eller ej. Det er fuldstændig konsensus. Men det er som regel de mest følsomme spørgsmål, der ikke er konsensus om, ikke? Ja, præcis. Så vi står altså for nogle meget, meget voldsomme demokratiske udfordringer. Ja, og dem skal man tage alvorligt. Ja. Altså, jeg synes, man skal selvfølgelig ikke overdrive dem, men man skal absolut tage dem alvorligt. Det betyder, at man skal arbejde med at regulere, hvordan vi anvender de her teknologier, hvem der har adgang til dem, under hvilke betingelser de har adgang, og så skal vi være gode til at teste og monitorere brugen af de her teknologier i samfundet. Fordi der er ingen tvivl om, at de har også et stort destruktivt potentiale. Thomas, tak. Mange tak for din tid. Selv tak.